Til landsmenn, ikke besatte områder, ved at udtale det håb, at det ikke må tabe mod, og at det om ikke alt for længe må lykkes dem, at der og skaffe deres frihed tilbage. Og jeg beder dere ikke at opgive troen på og håbe på, at dette skal lykkes. Vær forvisset om, at det for det kommende slægter, som skal bygge landet op igen efter al ødelæggelsen, vil være af afgørende betydning, at vi satte alt ind for at bevare Norge som et frit, selvstændigt land. Ser vi slik på det, vil prøvelsens tid kanskje falde lettere. Jeg vil til slut minde om digterens ord. Denne bogstaven er vår, og vi elsker den for, hvad den var, hvad den er, og hvad den vil blive igen. Og som kærlighed roer af den hjemlige jord, skal den gro af vor kærlighed frøkorn igen. Gud sine, hvor dyre fædrene. Thank you.